Maintenant, dès que le siège va plus. Linda Mai? Okay. Det var virkelig god timing. Jeg håber, det er den her vej, jeg ikke smukker. Det finder vi ud af. Jeg synes, det går bedre i dag eller hvad? Ej, det er godt. Ish. Men jeg kan godt mærke det i mine ben. Ja, det er rigtig stiv.
lille nips, Nadja. Det kan ikke betale sig at være en lille nips. Hej venner. Hvor skal vi hen? Jeg synes, om det var forkert at køre hernede af. Men det var en fin rute. Det var flot. Ja, den var. Har du kortet? Ellers så burde jeg... Så pauser jeg lige min film, så jeg ikke stryker helt af.